Hej, jeg hedder Mille, og jeg skal prøve op til første gang. Og det er jeg rigtig spændt på. Kan du prøve at beskrive, hvordan du synes om den? Jeg er lidt bange for de der bobler dernede. Jeg er lidt spændt på, altså jeg har ingen idé om hvilken konsistens det er eller noget som helst, så det bliver spændende. Det smager godt. Prøv at beskrive. Det er sådan mærkeligt. Det er lidt måske ligesom at få mælk med klumper i eller sådan noget. men gode klumper. De smager ikke så meget af syntetisk vingummi, som jeg havde regnet med. Nej. De passer faktisk ret godt til det her kold te-smag. Og jeg synes faktisk, at selve teen er rigtig, rigtig god. Jeg synes, det smager rigtig dejligt. Den er bare... Nej! Okay, den kunne jeg godt lide. Det var sjovt. De der hårde nogle, det er lidt mærkeligt for mig, men de der springer, det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Men det smager også godt.